Tænk dig lidt om, nu skal du til at være et godt eksempel for dit barn, ikke? Ligesom dig. Ja, ligesom mig. Hvad skal der handles? Hvor kæft, jeg får fedt ud. Hey Flemming. Kom til jorden. Cold speed eller hash. Giv de 45. Nu giver du de 45, sagde jeg! Jeg vej, jeg støder det stående. Hej mor. Ja, jeg prøver, at det der guld kan jeg godt bruge. Ja. Du er lige blevet løsladt, ikke? Hvad så? Jeg kan godt bruge det der til noget lommepenge. Perfekt. Guld, det kan jeg godt bruge. Jeg skal have nogle streger også. Jamen selvfølgelig. Bare kom indenfor. Det er det, ikke? Ja, kom bare. Du føler dig jo lige der med. Jeg skal sige, hvad jeg kan gøre. Ja. Tony, gider du lige komme med? Hvis du skaffer dummen til i morgen, så henter den her. Skal vi snakke eller hvad? Du skinner mig 50.000. Hvad er det, der sker? Ja, politiet fik mig i går. Hvor sidder den? Med 200 gram, ja. Du skinner mig 204. Vi skal lade på vejen først, så tager du en vogn hjem bag. Jeg kan ikke blive der! Tag den her. The Circus Park. Du skal stå stille, men det der, kom nu her. Vi har et alvorligt problem. Hvad så, skal du det? Det er farvet af mig. Hvad skal jeg gøre her? Tag med benene. Du kræfter med dummere end dum, mand. Du skulle da have under armene, mand. Ja. De der blomster eller bedler, de skal være ud af. Du er en fugl, mand. Er der en fugl? Selv er en fugl. De skal ud af de der bedler. Hvad er det der? Det er fugle. Det skal du få ud af, mand. Det der, det er en fugl. Så den. Hvad? Det skal frem med det hen. Det skal ud af. Fuck, mand. Din tegning, mand. Sagde jeg ikke til dig, du skulle holde fingrene væk fra minibaren? Hvad? Dårligt, mand. Frem, du skylder mig 200, 30, 1000. Hvad er der nu, gang? Fuck! Fuck, fuck, fuck! Hvad laver du for tiden? For at finde noget arbejde. Er du sulten? Har du nogen penge?